Hvis jeg skulle give et råd til kommende studerende, som skal finde bolig i Aarhus, så vil det være, at for det første søg en ungdomsbolig, og så vent lidt på at få en god ungdomsbolig, som du rent faktisk gerne vil bo i, som ligger tæt på dit studie. Og så sørg for at vælge en, der er en god boligorganisation, eller boligforening, ligesom jeg har gjort, så man kan flytte videre derfra bagefter, når man får det fortrin, så man ikke bliver smidt ud af sin bolig, lige så snart man stopper med at være studerende.